Ja, den er, ikke? Tak skal du have, Ben. Camilla og Pau, I har jo prøvet det her med at være på den internationale scene. De numre, vi har her i aften, har de muligheder på den internationale scene? Har vi mulighed for at gå op til Norge og sige, nu skal det være Danmark, der skal være nummer 1? Altså, det synes jeg. Jeg synes Dejligt. i hvert fald, der er en god håndfuld numre, jeg synes har internationalt potentiale. Og jeg synes, niveauet er rigtig højt. Altså, det blev jeg gladeligt... Jeg ved ikke, om jeg blev overrasket, men jeg fik det i hvert fald sådan, fedt mand, de her numre kan jeg sagtens lytte til hele dagen. Så det gjorde jeg hele dagen i går. Pau, er du enig her? Jamen bestemt. Altså, jeg blev overrasket lige fra start af, hvor man kommer hårdt ind med Brian Rice, der ligger ud med international klasse. Og så fortsætter det sådan, det set derudad og slutter af i god, klassisk Grand Prix-stil, og det synes jeg er fantastisk. Det skal jo være fest og farver, og det synes jeg, de løfter til UG'er og plus og kryds og bolle og hvad der ellers findes. Tak skal du have, Pau. Det er i orden. Så skal vi over til Felix, som